Jeg skal have lavet en ny tatovering. Jeg har en masse idéer, men det kan være svært at finde inspiration. Jeg har tænkt på noget med en panter. På publicink.com finder jeg den stil, jeg bedst kan lide, og klikker videre til tatovøren bag. Al kontaktinfo på tatovørerne står på siden, så det er nemt at bestille tid. Jeg får selvfølgelig en unik tatovering, som ingen andre har. Men inspirationen og den rigtige tatovør fandt jeg på publicink.com. En tatovering er en beslutning for livet. Tænk dig om, inden du vælger din næste tatovør. Der er stor forskel på teknik, stil og niveau, så det kan nemt ende galt. Men det behøver det ikke. Publicink.com er din guide til den helt rette tatovør.